Alley-hoop er konceptet om nogle glasfiberski, som skal hjælpe både professionelle og amatører med at træne og praktisere deres hop, tricks og ski i forbindelse med freestyle-ski. I det freestyle-skier øver deres hop og tricks på trampoliner, så er de her nye glasfiberski altså uundværlige, og derfor var der et marked for det her produkt. Ideen bag produktet blev skabt i forbindelse med en skitur, hvor en fra teamet var med på et freestyle akademi. Her opdagede vedkommende så et hul i markedet, og det var ligesom der, det grundlæggende kom fra. Da han så var kommet hjem fra skituren, så begyndte Young Enterprise-projektet. Her stod han så sammen med nogle andre fra klassen, og de var så med til at føre den her idé ud i livet. I forbindelse med det her Young Enterprise, så var første trin ligesom at skrive en fyldestgørende forretningsplan, og derefter kom der en masse overvejelser omkring selve designet af produktet, hvad for nogle materialer de skulle laves i, hvordan de skulle se ud. Der blev blandt andet lavet en masse research på internettet, og så var Teknologisk Institut inviteret materialevalg og specifikationer omkring selve produktet her. Dagen, hvor det hele så skulle fremlægges til Young Enterprise-konferencen, der gik det hele over al forventning. Der var stor opbakning fra både dommere og tilskuere og hjælpemagere med at vinde den her konference. Det gik faktisk så godt, at gruppen her gik med til regionsmesterskaberne i innovation, hvor de rent faktisk endte med at løbe med førstepladsen, og det var rigtig stort for den her gruppe, og åbnede en masse nye muligheder og døre for dem. Det gav dem en enormt god start, fordi de fik en hel masse omtale. Folk fik interesse til det, fordi de vandt de her konkurrencer, og det var et rigtig godt springbræt til en videre udvikling. Alley-hoop endte med både at være i Godaften Østjylland og i Aarhus Stiftstidende, og det var en enormt god omtale at få her i starten. Finansieringen gik ikke helt så let, som de ellers havde haft det her. De kom i kontakt med en dansk virksomhed, så kunne de producere de her ski for dem, men det krævede altså en enorm startkapital. Og det betyder, at Alley-hoop lige pt. Står standby for at få fat i noget finansiering til de her produktioner af skiene, fordi det altså er enormt dyrt at få lavet de her forme til det her plastikstykke. Det der ikke er andre, der producerer de her ski på markedet, betyder det, at der altså er nogle store muligheder for Alley-hoop i det her produkt her.